Velkommen til vores friskole. Hos os er der plads til alle typer elever. Både dem, der er boglige, dem, der er praktiske, og dem, der ligger lige midt imellem. For os er fællesskabet virkelig vigtigt. Vi starter hver morgen med morgensamling, og vi har sammenlæste klasser, og de leger rigtig meget på tværs af alder. Forældreengagement er en stor del af et friskoleliv. Blandt andet er vi som forældre med til at lave skolens legeplads. Vores tilgang til læring, det handler om et øget fokus på vejen hen mod det endelige mål, og vi har ofte en legende tilgang til det at lære noget. På vores skole, der er mottoet trivsel før læring, og det er ganske enkelt fordi, at når børn de har det godt, så ved vi, at de lærer. Det allermest afgørende for mig som friskoleforælder, det er den her mulighed for demokratisk deltagelse. Jeg synes, det er fantastisk, at vi her i Danmark har så direkte mulighed for at have indflydelse på vores barns skoleliv. Og at der samtidig er den her enorme frihed til forskellighed, så vi alle sammen laver skole præcis som det er bedst for vores børn.